Min AEG Lavaterm 7000 vil ikke tørre. Jeg havde filter op, støvsuget og renset det. Jeg har støvsuget herinde bagved, renset lamellerne, så der kunne komme luft ind til varmelægene. Det tørrer stadig ikke. Det tørrer ikke tøjet ordentligt, det var lidt fugtigt i kanten. Så jeg tænkte, hvor er fugtføleren? Og den fandt jeg, og der var en masse dulfusser i, og den har jeg renset, og nu virker det. Hvor sidder den der fugtføler så? Jamen, den sidder simpelthen herinde i tørretumbleren. Og det man gør, det er, at man løsner den skrue og den skrue. Altså tre skruer i alt. Og så piller man af forsigtigt herover imod, og så renser man den lige, og så på med den igen. Så er den der. Jeg håber, du kunne bruge min video til noget. Giv mig lige en like, hvis det kørte okay. Og ellers smid en kommentar. Ikke til mig, men til alle de andre, der ligger og bøvler med en eller anden tørretumbler, der ikke virker. Vi tales ved derude. Hej.